hjertet svulmer kraften. Der er erotik i luften, hvor du så går hen. Andresen død lige sådan i aften. Med andre ord, nu er du vågen igen. I turen til, så stod der en bog inde ved en ensom sti. Ikke i en skov, du skulle forbydes ved lov. For hvad nytter det at sige? Dit hjerte er i fareven fræsen. Du sidder der i fuldmånens skær. Det stråler er så klare end bræsen. Og pigen sidder alt for nær. Bølgerne de risler blidt på stranden. Denne her infame lille nørder gav den sov. Nu går du fra forstanden. Det er også fan, så det er det